Denne konceptvideo illustrerer fordelene ved at Rejseplanen gør deres services tilgængelige gennem Facebook. I dag hjælper Rejseplanen danske rejsende med at finde offentlige transportmidler og komme fra A til B. Rejseplanen findes på mange forskellige platforme, hjemmesider, mobiltelefoner, touchscreens osv. og gør dermed deres service tilgængelig for størstedelen af Danmarks befolkning. Med mere end 10 millioner opslag per måned er Rejseplanen Danmarks største offentlige internetservice. Men der findes dog stadigvæk udækkede behov i forbindelse med koordinering af grupperejser. Lad os starte med at kigge på problemet. Vi tager udgangspunkt i et fiktivt eksempel. Her er Jakob. Jakob bor i Aarhus. Jakob har venner spredt ud over det meste af Jylland. Sammen vil de gerne til Roskilde Festivalen, og for at lettere kunne koordinere og planlægge festivalen sammen, har de lavet en gruppe på Facebook. Jakob og hans venner vil gerne rejse sammen til festivalen, og de forsøger derfor at koordinere en fælles rejse. Hver især benytter de Rejseplanen til at finde rejser, der passer dem, og de kommunikerer derefter tiderne frem og tilbage via Facebook, sms, mail, opkald osv. Da de er mange, der skal koordinere denne rejse, skaber dette en masse kommunikation, hvor de hver især foreslår nye tider og godkender eller afslår hinandens. Overfloden af kommunikation resulterer i, at de dropper de offentlige transportmidler og beslutter sig for ikke at rejse sammen hele gruppen. Vennerne, der bor tæt på hinanden, skaffer biler og kører sammen, hvilket betyder, at festivalstemningen først starter, når de mødes på Roskilde. Problemet er altså, at det er besværligt at arrangere en fælles rejse igennem Rejseplanen, hvilket blandt andet kan resultere i forurenende bilkørsel. Løsningen på dette problem er at lave en kobling imellem Rejseplanen og Facebook, så ens sociale netværk bliver kombineret med koordinering af rejser. På den måde kan Jakob og vennerne let arrangere deres fælles rejse og komme med det samme tog. Jakob starter med at oprette en rejse på Facebook-gruppen. De andre kan så se denne rejse, men da en af vennerne ikke kan på det tidspunkt, opretter denne ven en anden rejse. På denne måde bliver der løbende oprettet flere rejser inde på Facebook-gruppen. Nu hvor gruppen let kan overskue rejserne, kan de finde den optimale rejse, så de alle mødes i det samme tog på vejen. Når de har været sig ind på den endelige rejse, modtager de hver en rejsebeskrivelse, der sørger for, at vennerne ender op i samme tog. Nu starter festivalstemningen allerede på togrejsen. Det vil sige, at ved at Rejseplanen kobles sammen med Facebook, så understøtter Rejseplanen hele det sociale netværk og gør det muligt at planlægge grupperejser med offentlig transport. Dermed gør Rejseplanen grupperejser mere miljøvenlige ved at gøre de offentlige transportmidler mere attraktive for grupper, lettere at planlægge, fordi rejserne nu kan kobles direkte til en gruppe eller en begivenhed på Facebook, og til en del af begivenheden, da gruppen allerede mødes på rejsen i stedet for ved destinationen.